En 6-10 har komponist og pianist og Patricius Bjerg havde øret. De genkendelige numre er skrevet fra en åbenhed til både musik, succes og levetid. Efter Patricius altid stræber efter at blive to til at spille musik sammen. Yes, I kan godt se. I kan godt kysse mig. Hvad er det, Sim? Er det din armbånd? Har de taget af dit legetøj? Ja. Ja, hvad? Hvad laver du? Hvad laver du? Ja. Gule. Hvor sjovt, at du kan på en af gangen og få til de 4-5 stykker. Nå, hvor er den sød. Det er